Så kører vi. Vi har her grundtegningen til spæret. 1200 mm i bredden, 450 mm i højden. Og ved at gå op og vælge line, kan man fra kippen til sternen optegne sand længde af spæret. Og vi kan gå ind og målsætte sandlængde. Og finde vinklen i kippen. Og vinklen ved stern. Og så er vi klar til at gå ud i værkstedet.